Er det dig, Camilla? Det var det, ikke? Hun skulle bare lige have lidt tid, tror jeg. Ja, jeg kan slet ikke se hende. Jeg har kun et frossent billede af en hængekøje her hos mig. Nå. Men det har været galt de sidste gange, og vi ved ikke hvorfor. Nej. Kan jeg prøve at starte den igen, tror du? Hvis Camilla vil, så kan du jo prøve. Ja, altså Camilla, hun kan se dig, og du bevæger dig. Ja, men det er fint. Skal vi ikke nøjes med det? Jo, det nøjes vi med. Ja, så må vi se, om vi kan få fikset det andet, Nina. Ja, men det må jo være herfra. Hvad ved jeg? Ja, jeg ved ikke, om den er galt i andre sammenhænge. Nej. Kan hun høre, hvad jeg siger? Ja. Camilla, kan du huske, vi var i Brugsen? Camilla ville hen og kigge på legetøj. Kan du huske, du købte tusser?